Det her, det er en kort lydfil, der kommer til at kunne aktivere din tro på dig selv. Jeg er udmærket klar over, at vi alle sammen har dage, hvor troen på os selv er lav, hvor de gamle mønstre kommer i spil igen, at vi ikke kan finde ud af det, at vi ikke er gode nok, at det aldrig kommer til at lykkes for os. Og det kommer til at påvirke den energi, vi står i, den vi udsender. Og for nogen kan den her energi tage over så meget, at det er en energi, vi kommer til at være i gennem længere tid, og på den måde sabotere os selv. Så det her, det er en ganske kort power boost lydfil, som du kan sætte på de dage, hvor det er lidt ned ad bakke, til de dage, hvor det hele det kan være lidt svært. Det kan være svært at se din udvikling for dig. Det kan være svært at finde troen på, at du er på rette vej. Det kan være svært at være dig. Vi kender det alle sammen, og vi har alle sammen de her dage. Så måden vi kan overkomme de her dage på, det er ved at ændre vores tilstand. Så den her Power Boost lydfil, den kommer altså til at være et redskab til de dårlige dage, og vide, at de her dårlige dage, der er, de er her af en grund. De er her, fordi at enten så får vi ikke lyttet til os selv, eller også så går vi på kompromis med os selv, eller også så er der noget, vi skal lære. Og der er læring i hver en tilstand. Så noget af det, du kan gå på opdagelse i, det er, hvad skal den her situation lære dig? Hvad er det, du skal lære om dig selv? Er der noget, du ikke har fået sagt fra overfor? Er der noget, du holder dig selv bag? Er der noget, du holder dig selv tilbage fra at gøre? Tage handling på, fordi at der kan være en frygt? Er det fordi, at du er i gang i en udvikling, og frygten for udviklingen, den kommer til at gøre, at du tager dig selv tilbage til de gamle mønstre, som er trygge og genkendelige. Fordi når vi vil opnå noget nyt, så kræver det, at vi gør noget nyt. Og det kan godt være skræmmende, og det kan godt være udfordrende. Fordi at vi jo har haft et selvbillede, og vi har haft en tro på, hvad det er, der er muligt for os. Og når vi begynder at ekspandere den tro, eller det syn på de muligheder, vi ellers troede, vi havde, så kan det gøre, at vi bliver bange, at vi bliver usikre, og så saboterer vi os selv. Så den her kommer til at støtte dig. Så hvis du bare lige sætter dig rigtig godt til rette, lige grounder dig selv der, hvor du er, tager en dyb indånding, lad fødderne grounde godt på jorden under dig, og luk dine øjne. Tag en dyb indånding, og lad den lande i din krop. Når du er klar, så puster du ud. Det her, det gør du et par gange. Tag en dyb indånding. Og når du tager den her indånding, så prøv at forestille dig, at du indånder styrke, power, ro. Og når du udånder, så udånder du alle de her tanker, bekymringer. Den her overvældende frygt, du er ramt af lige nu. Det gør du et par gange. Skru ned for de tanker, der drøner derudad i dit sind. Ved du kan altid komme tilbage til de her tanker, men lige nu slipper du. Kommer ned i din krop, mærker din krop, mærker underlaget, der er under dig. Lige præcis. Og der er en bølge af afslapning. Spreder sig ned igennem din krop, hele vejen fra toppen af dit hoved. Og hele vejen ned til spidsen af din tær.
Lige præcis. Og så forestiller du dig, at du sidder på en strand. Bare forestil dig det, eller tænk den tanke, at du sidder i vandkanten. Og i det du sidder her i vandkanten, så mærker du, at du har dine lommer fyldt med sten. Du mærker tyngden af de her sten, der er i dine lommer. Og den her tyngde, de her sten, der er i dine lommer, er alle de tanker, alle de bekymringer og bevisninger, du står med lige nu i din situation. Tyngden, der holder dig tilbage, og bevisninger, der holder dig tilbage fra at leve i lethed og tro på dig selv. Så vi beder dig om at tage hånden ned i den her lomme og tage fat i første sten. Første sten, der symboliserer den tyngde, tankemøller, du oplever lige nu. Bare forestil dig, at du kan tage fat i den. Du mærker den i din hånd. Du mærker, hvor meget den holder dig tilbage. Og så forestiller du, eller fantaserer du, at du bare kan kaste den langt ud i havet. Lige præcis. Måske havde du allerede gjort det. Og du mærker lettelsen i, at du er i stand til bare at give slip. Du tager fat i næste sten. Mærker, hvor tung den er. Hvor meget den har holdt dig tilbage. Du behøver ikke at vide, hvad den symboliserer, eller hvorfor du har båret på den, men tag fat i den og bare kast den langt ud. Lige præcis. Du tager fat i næste. Kaster den langt ud. Endnu en. Lige præcis. Du behøver ikke at vide, hvorfor du bærer på den, eller hvad den symboliserer. Bare vid, at det er i hvert fald noget, der har holdt dig tilbage, som gør, at du ikke har kunne mærke letheden i dig, som gør, at du ikke har kunne mærke kærligheden til dig, fordi det har været så overvældende tung at bære på den her. Ud med den. Lige præcis. Og du mærker nu, hvor meget lettere du føler dig. Du sidder her i vandkanten og tager en dyb indånding, imens du kigger ud på det her rolige hav. Fuldstændig roligt. Måske så kan du se solen, der reflekteres ned i vandet. Du hører måske havets bevægelse. Men en meget rolig lyd. Behagelig lyd. Det gør, at du føler dig fuldstændig rolig. Lige her, der ved du, at der ikke er noget, du behøver at skal nå. Lige nu og her, der behøver du ikke at vide, hvad det er, dit næste skridt det skal være. Her kan du bare være. Du behøver ikke at være noget særligt, andet end bare at være dig. Du ligger der ned og kigger op på himlen op over dig. Og du ser alle de her hvide, luftige skyer, der ganske let svæver hen over dig. I en langsom bevægelse. Og du mærker en fuldstændig ro i hver en celle af din krop. Du mærker, hvordan du er forbundet til alting omkring dig. Du mærker, at der er ikke noget, du skal nå. Du mærker og husker lige pludselig kærligheden. Kærligheden til livet, kærligheden til dig. Lige præcis. Mærk, hvor godt det føles. Og du tager en dyb indånding i det, du ligger her i sandet
og kigger op på den blå himmel med de her hvide skyer, der driver hen over dig. Og du husker nu sandheden om dig. Sandheden er, at du er god nok, som du er. Og lige præcis mærk sandheden om dig. Der er ikke noget, du skal nå. Du er ikke bagud. Du har ikke travlt. Du skal bare være. Og når du er i stand til at være, lever du fra sandheden om dig. Og sandheden om dig, den er, at du er rigtig, rigtig god til at være dig. Du tager hånden på dit hjerte. Det her smukke, store, fantastiske hjerte, der pumper lige inde i dig. Mærk rytmen fra det her hjerte. Hvordan det støtter dig. Hvordan det har dig. Hvordan det har en enorm kærlighed til dig og for dig. Og det kan godt være en udfordring igennem dagligdagen at lige mærke den her kærlighed. Huske den her kærlighed. Kærligheden til dig. Fordi vi kan have så travlt med at være i fremtiden, i fortiden, hen i andre mennesker, hvad andre tænker, hvad andre synes, hvad der venter os, hvad vi kommer fra, som overvælder os med tankemylder, med frygt, med bekymring. Men mærk ind i det her hjerte, og tag en dyb indånding. Og husk, at der er intet, du skal gøre andet end at være dig. Tag en dyb indånding. Lige præcis. Og mærk, hvor godt det føles. Du kan ikke gøre noget forkert, når blot du er dig. Dig i den reneste form. For når du er dig i den reneste form, er du i stand til at lytte til dig selv. Du er i stand til at mærke dig selv. Være med dig selv. Være med din sandhed. Og når du lever herfra, så ved du, at du er guidet. Guidet af dig selv. Guidet af alt det, der omgiver dig. Og det giver dig en enorm følelse af tillid. Tillid til dig selv. Tillid til din situation. Og tillid til livet. Lige præcis. Mærk tilliden, der vokser inde i dig. Tilliden til dig selv. Tilliden til din situation. Og tilliden til livet. Og nu hvor du mærker den fuldstændige følelse af indre ro og tillid, mærker du, at du er klar til at bevæge dig videre. Videre igennem din dag. Med en fuldstændig følelse af tillid til dig selv.